Sådan. Og jeg lægger, mand. Hey YouTube. Frederik, sig hej. Okay. Ja, mand, jeg lægger. En lille smule. Ja. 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 Og jeg skal også lige huske at sige, hvad hedder I nu? Frederik har været inde på den her server. Og det har jeg ikke. Jeg skal lige åbne for noget. Men jeg lægger, det er sindssygt. Hey Frederik, har du tjekket egentlig? Godt. Jeg kan overhovedet ikke finde ud af det. Ja. Hvad? Nej, det er jeg ikke. Bare gør det. Fuck man, det var en fejl det der. Ej, jeg skal simpelthen gøre noget ved det her lag, mand. Prøv at vente, jeg har jo et program åben. Sådan. Så burde det ikke lag vildt meget. Frederik, jeg har faktisk en textpack på, når jeg husker I. Ja, så vil jeg faktisk gerne. Hvad fuck er der en kompas på? Frederik, vi holder lige en pause, fordi ved I nu. Jeg går ud og tager den her textpack af. Jeg tror, det er den, der får mig til at lægge så meget. Jeg ved simpelthen ikke. Okay, vi stopper lige hurtigt YouTube, eller holder lige en pause, og så kommer vi tilbage. Hej. Hey YouTube. Så er vi tilbage i YouTube. Ja, kom nu PvP noobs. Okay. Hvor er du, K? Kom nu. Jeg flyv. Kom nu. Jeg er F i F-home. Ej, nej. Welcome back, Mikkel. _DK. Jeg hader nogle gange bare, når jeg lægger. Frederik. Nå, bare fordi du sad sådan her. Sådan helt stille, altså.
Er du gammel? Du er gammel? Du er gammel? Hallo, hvor gammel er du, Frederik? 10. Jeg er 12. Hallo, jeg fyldte 12 for 5 dage siden, den 20. Og den 25. dag. Og så har jeg bare fået masser af gavekort, som jeg skal ned og købe en ny headset i GameStop, for i anden det er jo gået i stykker. Så. Bruger du headset? Okay. Jeg spurgte jo bare. Ej. Jeg har lyst til at slå dig. Jeg har lyst til at slå dig, Frederik. Jeg vil gerne slå dig. Det er jeg også. Nej, det er jeg, for så burde man kunne se det. Haha. Det. Og mit er diamond. Hallo, en af mine venner, han bygger til mit træhus på sådan en server, ikke også? Så kommer en med en diamondsværd og helt diamond udstyr, ikke også? Så slog han bare med hænderne i Minecraft, bare sådan slog ham ned for træhytten, og så døde han. Hvad? Skills, ja. Your skills, motherfucker dead! Åh, fuck, jeg er lækker. Ja. Det er dag nu. Vi laver ikke så meget, eller jeg gør ikke. Jeg vil bare ikke lave en mine. Jeg laver sådan en mine, Frederik. Hvorfor ikke her? Jeg ved godt. Okay. Og undskyld, hvis I ikke kan se så godt. Jeg gider også lige at sætte den på vej ned, fordi jeg ved faktisk ikke, hvor langt jeg har gravet. Jeg kan høre nogen åbne kister. Jeg ved i video, om jeg lægger hovedet der. Hallo, gider du lige lave nogle fakler og komme ned til mig med dem? Ja, det gør den. Ja, der er 41 fakler. Hvad? Hvad sagde du? Se. Skal logge ses. Ja, så skrev en ses. Det har du så ikke skrevet. Jeg tror bare lol.